Sammenholdet blandt både spillere og klubbens ansatte er ifølge Bo Henriksen en af hovedårsagerne til, at det lykkedes AC Horsens at få en plads i mesterskabsslutspillet. Med en 6. plads i Superligaens grundspil skal AC Horsens i resten af sæsonen spille med i mesterskabsslutspillet sammen med de andre 5 bedste hold i Danmark. Den præstation var der næppe mange, der havde forventet, og slet ikke, da Horsens kort tid før sæsonstarten ikke engang havde 11 mand klar til premieren. Det blev dog løst, og siden da har den gule fare taget fusen på de fleste. De flotte resultater skyldes ifølge manager Bo Henriksen, og sammenholdet og fællesskabet er noget helt særligt i AC Horsens, der langt fra økonomisk er på højde med de hold, som nu venter i de kommende kampe. Det vi har gjort kan kun lade sig gøre, hvis der er nogle mennesker, som ikke bare tror på det, men også spiller over evne og tror på hinanden. Der skal være et fællesskab, for rent økonomisk har vi ikke mulighederne for at spille med de andre, men vi har noget andet. Vi har et fællesskab, og så synes vi selv, og vi forbereder os selv rigtig godt fysisk og selvfølgelig taktisk, siger han. Trods en masse nye spillere i denne sæson, mener Bo Henriksen. Og klubben har fået skabt et fantastisk omklædningsrum, hvor stemningen er helt speciel, uden at armbevægelserne er blevet for store i processen. Jeg har nogle spillere, som vi dø for hinanden. Der er ikke en eneste af dem, der slår op i et banen på et eneste tidspunkt, og det kan man se i hver eneste kamp. Det er nogle af de nøgler, som har givet os succes, siger Henriksen. Derudover har vi en base som klub. Vi slår ikke større brød op, end vi kan bage, og vi prøver ikke at spille smart eller sige, og vi skal det ene eller andet. Vi har ikke store armbevægelser, men vi ved, hvad vi kan og hvad vi skal, og så gør vi det i stedet for at spille smart. Der venter nu AC Horsens i alt 10 kampe i mesterskabsslutspiller, hvor modstanderne er Brøndby, FCM, FCN, FCK og Åbold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.